Ja, som lovet, så vil jeg lige ganske kort repetere de vigtigste hovedpunkter hos Allen. Hvis man kan tale om, at han har en slags indledende kampråb, så går det især ud på det, at han mener, det faktisk er muligt at behandle de her ting. At der er mulighed for i det mindste en bedring, og i mange tilfælde endda for absolut helbredelse. Og dermed gør han op med en ældre opfattelse, der ikke mente, der var noget at gøre ved det. Endvidere så lægger han vægt på streng videnskabelighed, hvormed han især mener rent objektive iagttagelser, ikke noget føleri. En usund emotionalisme, kalder han det. Og det vil han ikke have noget af. Og det er jo blandt andet derfor, han støtter sig så stærkt til behavioristerne. Men jo altså, som vi kommer til at se undervejs, jo altså også kigger på andre skoler. Han har så nogle betragtninger om, hvilke dyr man kan sammenligne med mennesker. Det er helt fint med aber, men lavere dyrearter. Det bliver noget roderi og holder ikke, mener han. Han taler så videre om, at der er nogle ting, som refleksbetonede, som han kalder det, der skal læres på et bestemt tidspunkt, eller de kommer spontant på et bestemt tidspunkt, og kommer de der, så kommer de ligesom naturligt og af sig selv. Men bliver de bremset på det tidspunkt, så må de altså senere læres med meget stort besvær, hvor de slet ikke på samme måde kommer spontant og naturligt. Han har det eksempel med den der kat, som altså ikke får lov at prøve at fange mus på det tidspunkt, hvor det viser sig. Så overvejer han videre en række forskellige mulige årsager til perversionerne, og hvor en gennemgående tanke, han vender tilbage til, det er, at udviklingen har en række led, hvor alle led er lige vigtige og lige nødvendige, så man kan ikke springe nogen over. Der er simpelthen en række ting, man skal igennem, hvor det ene bygger oven på det andet, og gør man ikke det, så er der altså simpelthen nogle svagheder i murværket. Men blandt de forskellige muligheder, han så overvejer, der hælder han jo så mest til det miljømæssige. Som nogen måske vil huske, så er det, han skriver, man kan antage, at det sunde dyr vil udvikle sig normalt i seksuel henseende, der som det får normale omgivelser og får lov at udvikle sig naturligt. Det bør ingen fixeringer udvikle og bør ej heller regrediere på nogen måde, men gå fra det ene udviklingstrin til det næste, indtil det opnår modenhed, parer sig og forplanter sin art. Drejer det sig om et normalt dyr, er følgelig en eller anden fejl i miljøet den eneste faktor, der kan påvirke dets udvikling. Så det er altså det, han mener, at det er primært det miljømæssige, der kan gribe forstyrrende ind, hvis der ikke er hormonale sygdomme eller deslige. Og det var jo der med alt det der, vi talte om med det endokrine og kirtelsystemet og alt det der, vi var inde på at tale om. Og hvor det er sådan noget, han udelukker og siger, jamen der kan være nogle sygdomme, og folk kan altså på grund af de her ting opføre sig mærkeligt. Men hvis vi udelukker de tilfælde, hvor der er tale om noget af den art, så mener han altså, at det især er miljøet, der gør sig gældende, eventuelt med lidt, hvad skal vi sige, støtte fra andre ting, som måske kan spøge baggrunden, men ikke er af samme vigtighed og betydning. Blandt noget af det, efter min mening i hvert fald, mest interessante, han kommer ind på her i begyndelsen af bogen, det er det med at tale om Pavlov og Pavlov-effekten. Altså det der med hundene, hvor ham Pavlov ringede med en klokke, hver gang han fodrede dem, og så begyndte hundenes kæber at løbe i vand, når de hørte den klokke.
Så at der kan ske en kombination af to ting, der egentlig ikke umiddelbart har noget med hinanden at gøre, men de kan altså blive koblet sammen, så der inde i et dyr eller et menneske opstår en forbindelse imellem de her ting. Og ja, det synes jeg i hvert fald er vanvittigt interessant, og må kunne være et bidrag til at forklare nogle forskellige ting. Man skal naturligvis ikke gøre det til en universal forklaring, men ja, i en lang række tilfælde kan det faktisk være godt at have med. Han går så videre til at tale om aberne, om den lille abeunges bevægelse op til at blive en voksen abe, om de ting, der finder sted i abeflokke, de former for adfærd, der er der, og det får så lov at stå som sådan en slags sammenligningsgrundlag, da han så skrider videre til at på en lignende måde beskrive udviklingen hos mennesker fra det lille spædbarn op til det voksne menneske. Og blandt det, han siger, er så, at zoologerne har skelnet mellem to stadier hos aben, som minder meget om tre stadier hos mennesket, som blandt andet Freud har skitseret. Og i den forbindelse gør han en del ud af, at Freud faktisk havde udkastet en række af sine teorier, før man havde lavet de her undersøgelser af aber, som i nogen grad bekræfter faktisk Freuds teorier. Og så kommer også gennemgangen af de her forskellige faser under opvæksten. Og dermed så kommer vi så omsider dertil, hvor at han sådan lidt mere konkret og specifikt kommer til sagen, men har en lidt lang indledning til det, hvor han taler om noget, dels noget sprogligt med de forskellige betegnelser for perversioner, at de er hentet fra forskellige sprog, og at det, de sådan er kendetegnet ved, er i forhold til forskellige ting. At det kan for eksempel være det, han kalder deres udtryksmodus, altså hvad man gør, eller det kan være i forhold til genstanden, altså hvem man gør det med. Og derfor er der lidt rod i begreberne, som han altså godt kan tænke sig at få ryddet lidt op i, så der kommer lidt mere system og orden i tingene, og det har han så en mængde betragtninger om. Og begynder så at komme med en række eksempler, hvor han så netop opdeler det efter, hvad er det, det her er defineret ud fra. Er det defineret ud fra, hvad det er, man gør, eller er det defineret ud fra, hvem man gør det med, eller hvad? Og så prøver at lige fordele det op og sige, okay, hvad er det, vi taler om? Og der gennemgår han jo så først forstyrrelser af det seksuelle udtryk, altså hvad man gør. Og der kommer han jo så igennem oralisme, analisme, og har så til sidst en lille kort afslutning på det, hvor han lige nævner, at okay, der er også lige lidt forskellige andre former. For eksempel koprofili og ja, så kommer han jo så til det her ret lange afsnit om sadomasochisme, hvor det helt klart er en af de store tunge, der fylder meget. Og der har vi jo altså så fået gennemgået hele hans gennemgang af sadismen, og skal så i gang med masochismen. Og det er vel det, der sådan er de vigtigste hovedtræk i det, vi har været igennem. Og de bærende hovedtanker i alt det her, jamen det er det der med den objektive videnskabelighed. Det er det her med,
at mennesket kan sammenlignes med andre højere pattedyr, men at sammenligninger med lavere dyrearter er ugyldige. At han støtter sig en del til behavioristerne, men altså også igen og igen og igen kigger over til psykoanalytikerne. Så det er det, han ligesom bygger sine tanker på, og så selvfølgelig sin erfaring, sin mangeårige erfaring som læge og psykiater. Og det har han gjort opmærksom på allerede i indledningen, at det er altså noget, han har beskæftiget sig med i mange år. Han har haft mange patienter i sin praksis, og der er det så også, han siger, at hvis han modsiger en eller anden anerkendt teori, så skyldes det altså klinisk erfaring, at der må han melde ud og sige, jamen altså det, jeg har erfaret i mit arbejde, det stemmer simpelthen ikke overens med det her. Og netop dets årsag, så er der også mange gange undervejs, hvor han lidt kaster sig ud i nogle diskussioner med nogle kendte og anerkendte teorier, og hvor det måske indimellem driver lidt vidt, og vi er lidt meget for og imod det ene og det andet. Men vi ved jo nogenlunde, hvor vi har ham og hvad han mener. Hans måske mest kontroversielle synspunkt, det er den der med, at mennesker fødes som grusomme, onde væsener, som altså som må afvendes med deres ondskab og lære kærlighed. Og det er faktisk det, modningsprocessen går ud på. Og at det at blive voksen, det er altså at helt have afviklet al barndommens ondskab og grusomhed, og være kommet ud over den. Det er vel det, der er hans mest kontroversielle synspunkt. Og ellers så siger han vel egentlig ikke så meget, man sådan kan sidde og hoppe i stolen over. Så vi er sådan set ved at være der, hvor vi godt kan gå videre. Jeg vil lige læse det allerførste, han skriver i det første kapitel op. De seksuelle perversioner og anomalier er et resultat af instinktafvigelser. Det er altså hans definition på en perversion. Det er en instinktafvigelse. Og det vil sige, det er ligesom det grundsynspunkt, som alt det andet bygger på og ligesom ligger ovenpå. Og det er så det, han taler videre ud fra gennem hele den her redegørelse, jeg lige har siddet og opsummeret. Og så er, ja, det er vel det. Og så er vi vel sådan set klar til at kigge på masochismen.